mønter, åbnede han døren ind til hunden med øjne så store som rundetårn. Wow. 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 Soldaten kastede et klæde over hundens hoved, og lynhurtigt faldt den i dyb, dyb søvn. Så med den fjollede Klodshans. Klodshans, dig vil jeg giftes med. Nå, fedt nok. Smukkeste i landet her. Snehvide er meget pænere og smukkere end dig, en dronning. Aber ha? Eller måske du kender eventyret om den lille havfrue.